Præstens disciple blev år for år en smule pirlige og trætte kære, så der til tider kunne opstå små bedrøvelige skismer i menigheden. Selvom det er længe siden, Solvej, så husker jeg udmærket, hvor ond du var imod mig dengang. Nå, så andre husker, hvor ung jeg var. Men jeg husker, hvor jaloux du var. Du var sandelig ikke flink med min stakkels mor. Skal vi ikke alle sammen synge, O Herre, lad dit rige? O Herre, lad dit rige på jorden. Ja, min gode Poul, så vil du være her på skændelsen, og så vil jeg, at du smøg mig den. Det har jeg altid vidst. Ja, du er altid vidst. Du kan jo ikke engang huske, hvad du fik at spise i går aftes. Det var torsk eller grød. Jeg husker du med mere. Jeg har altid vidst, at du smøg mig. Du stjal mig fra mig den. Så. Kan vi få ro? Tilgiv mig, at jeg har bedraget ham. Ja, vi var jo så unge. Det er ingen undskyldning. Du var gift med ham. Du var dig, der tog mig. Ja. Du ville jo gerne selv. Du fristede mig. Tror du, Gud vil tilgive mig? Eller skal min sjæl pines for det, vi har gjort? Hvem? Min gode ven. Ja. Ja. Gud tilgiver alt. Ikke også, Martin? Kære søster og brødre, I ved, at det den 15. er 100-årsdagen for præsten, hvor kære fars fødsel. Filippe og jeg har længe set frem til denne dag, og vi vil gerne højtideligt holde dagen, som hvis vores kære far stadig var iblandt os. Ja, jeg vil ikke skjule for jer, at det for min søster og mig er en stor sorg at se den splid og ufordragelighed, der hersker iblandt os. Vi beder jer så mindeligt, fred og broderskab skal råde her. Jeg har gennemskuddet dig, Christoffer. Falsk er du. Halleluja. Jeg tror, vi slutter for i dag.